og heller ikke det bliver til noget. Tredje mulighed, langskud op i krogen! Fantastisk kasse af Mads Enggård, der scorer et vidunderligt mål til 1-1 for Randers FC. Det kan simpelthen ikke gøre smukkere, end den 19-årige midtbane knælt formår her. Enggård, værsgo, det bliver ikke meget bedre. Det er et fantastisk mål. Thank you.